Sådan. Vi kører. Når man kender 3 sider i en vilkårlig trekant, så skal man bruge kosinusrelationen. Og det er en af de her 3 formler, som man kan bruge, alt afhængig af, om man skal finde vinkel A, B eller C. Vi har taget udgangspunkt i, at vi skal finde vinkel A, som er her. Vi går videre, og der kan vi se, at vi igen understreger, at det er vinkel A, vi skal finde. Vores formel hedder cos i opløftet minus første, b i anden plus c i anden, lige med a i anden, divideret med 2 gange b gange c. Vi har så her taget vores værdier ind, som er 12 i anden, som er vores b-værdi, plus 9, som er vores c-værdi i anden, minus 11 i anden, som er vores a-værdi. Og det gør man så at dividere her, man siger så divideret med 2 gange 12 gange 9. Og man får så en slutfacit, som er 61,2 grader. Så vores store A bliver 61,2 grader. Og på den måde kan man finde en vinkel via kosinusrelationen.